Det her, det er den nye Toyota Aygo, og du er en af de første danskere, der får lov til at se, hvordan den i virkeligheden er. Sagen er nemlig, at vi på Ekstrabladet er et af de første medier i verden, der får mulighed for at prøve den nye Aygo i virkeligheden. Aygo er blevet 2,5 cm større end forgængeren, hvilket i realiteten vil sige, at Aygo har samme størrelse som før. Chefingeniør David Terray fortæller, hvorfor man ikke har ønsket at gøre Aygo større. Also, I have to make the fuel economy good on this car. So I didn't want the car to be bigger and heavier. That is the main reason I didn't make it bigger. Aygo er til gengæld blevet mere modig at se på og langt mere udsigt i kabinen. Bilen har stadigvæk samme simple præg som den nuværende model, men det hele ser bare lidt lækre ud. Desuden kører Aygo markant bedre. Vi kørte 150 km/t på Novalbanen og kunne konstatere, at bilen støjer markant mindre og er bedre affjedret end i dag. Den er højere gearet, og motoren er kraftigt revideret, så den nu kører op mod 26 km på en liter benzin. Få hele historien om den nye Toyota Aygo i den kommende udgave af Ekstrabladets bilmagasin Topfart.